har du gemt? Det er nok slet ud. Det er nok alt for uhyggeligt. Det er ikke lige sagen. Der er mamse her, du. Der er rigtig gode sager. Kom. Du er helt for sten. Kom. Prøv at se her. Uha. Den Du mener med at fange igen? Eller? Nej, men så nu kan den lige... Den spiser der allerede. Der er der guf der. Hold da op. Så tager jeg lige en tætesang med en øl, når jeg går ned en gang, så kan det være lige... Jeg har jo, altså, men hvad bruger du? Hvorfor en du bruger? Altså, jeg har både en med slynge og en... Ja, det har jeg også. Og så sådan en lille, ligesom med koben. Ja. Det har jeg godt nok også, men jeg har ikke rigtig ture, fordi det er først nu, jeg kan se, at nu er det til jer. Nu er de blevet så store, jeg kunne bare...